Så den her meditation kan laves med et bind for øjnene eller en øjenpude, eller bare med lukkede øjne. Og du kan selv vælge, om du laver den liggende. Det kan være en god indgang til søvn, eller siddende. Så start med bare at finde en komfortabel måde at være på, og gøre de justeringer, du har brug for at du ligger eller sidder godt. Og så kan du lukke dine øjne. Og se ind i det her mørke bag dine øjne. Du kan forestille dig, at det er et mørke ligesom indersiden af livmoderen. Det kan også være et mørke lidt som i det ydre rum, fuldstændigt fravær af lys. Eller bare en vinternat, vintermørke. Og lad det her mørke begynde at brede sig, så du fornemmer hele indersiden af dit hoved som mørkt, fyldt af et mørke. Tæt mørke. Og du kan fornemme at brede mørket ud. Mørke på indersiden af halsen. Indersiden af brystet. Den øverste del af ryggen mørk. Og du kan brede mørket ned igennem dine 2 arme. Indersiden af overarmene mørk. Et mørke på indersiden af underarmene og hænderne. 2 mørke hænder. Og du kan brede mørket ud i resten af kropsrummet, så du fortsætter ned i overkroppen på indersiden af solar plexus. Din mave, mørk, forbi livmoderens mørke, ned til skødet og hele bækkenet, bækkenskålen, indersiden af den, forestiller du dig som mørk, et dybt urmørke. Indersiden af din skede, mørk. Indersiden af dine baller og den mørke kan du brede ned i lårene. Indersiden af lårene kan du opleve som mørke. Og indersiden af dine 2 knæ. Indersiden af dine underben. Mørke. Og bred mørket ned til dine ankler. Og til indersiden af dine 2 fødder. Oplev et mørke i fødderne. Og du kan lade mørket bevæge sig tilbage til livmoderrummet. Mærk din livmoder. Og det kan godt være, at vi ikke fysisk har så nemt ved at mærke livmoderen, men vi leder alligevel efter sådan en følt sansning af indersiden af livmoderen. Det man på engelsk kalder the womb. Vi har ikke et lige så godt ord for det på dansk. Og så kan du forestille dig, at
i det her mørke rum, der er dine 2 æggestokke. Nogle kvinder kan sanse deres æggestokke omkring ægløsning eller omkring menstruation. Og for andre er det lidt mere diffus, men prøv at fornemme alligevel på hver side 2 æggestokke. Og det er en forestilling, og du kan også lave den her forestilling, hvis du ikke har organet, eller ikke har det længere. Så forestil dig æggestokkene, og måske at der hænger æg. Og her begynder vi en vejrtrækningsøvelse, hvor vi på indåndingen trækker vejret ned til bunden af maven med en forestilling om, at vores æggestokke fyldes af sådan et lidt sølvglitrende lys, lidt som måneskin. Hvidligt lys midt i alt det mørke. Så du kan mærke, at du trækker vejret, og med hver eneste indånding så fyldes æggestokkene af et lys. Lidt som at puste på en flamme. Blusser det sådan op. Og udåndingen, det er bare en blød landen ind i de her lysende æggestokke. Hver eneste indånding mærker du et lys i æggestokkene, og udåndingen, det er blød væren, lysende æggestokke. Så vi trækker vejret med den her visualisering. Indånding lys til æggestokkene, og udånding et slip ind i lyset. Den her måde ilten, du trækker ind, beliver kroppen på, det er også giver også liv til æggestokkene. Og man kan forestille sig hele forplantningskraften som havende den her livgivende karakter, og som værende lysende eller skinnende. I en af mine yndlingstekster, som er en oldgammel tekst, forfattet af en kvinde, der hedder Enheduanna. Hun er faktisk den første forfatter, man kender til, fra oldtidens Irak. Det er et hyldestigt til gudinden Inanna, som er gudinden for alt det, der ikke kan styres. Enheduanna, hun er blevet fordrevet fra den by, hvor hun var præstinde for Inanna i. Og hun skriver om det her mørke, der har lagt sig over byen. Og hun skriver sådan her, at der er noget galt med livmoderne i byen. At kvinderne siger ikke længere søde ord til deres mænd i nattens mørke. Hun viser ham ikke det, der skinner i hendes indre, står der. Man kan forestille sig det her organ, eller bare forestillingen om forplantningsenergien, eller seksualiteten, eller lysten, som havende sådan en selvlysende, eller skinnende, måneskinsagtig karakter, inde midt i livmormørkets dybe hulrum. Så fortsæt med at trække vejret, sådan indåndingen en forestilling om sølv, lys, udåndingen et slip. Vi gør det lidt endnu. En følt
kontakt til livmoderrummet og æggestokkene. Indånding et lys og udånding. Slip. Og hvis du ligger og nærmer dig søvn, eller allerede glider lidt ind og ud af søvn, så tillad den bevægelse og måske bare give efter og tage en lur eller gå i seng. Og hvis du skal ud og fortsætte din dag, måske skal du ud og møde alle mulige mennesker, eller i supermarkedet eller et eller andet, så kan du jo tage den her forestilling med dig. Sansningen af æggestokkene. Forestillingen om lysende æggestokke inde i din krop. Så hvis du skal videre op, så kan du begynde at bevæge lidt på kroppen. Og give slip på de her billeddannelser og farver og ting. Bevæg dig lidt, stræk dig, hvis du har brug for det. Og langsomt giv dig selv lov til at vågne og komme tilbage til det, du skal tilbage til.